Dette er en monteringsvejledning til, hvordan du monterer din nye Bumper Friend. Er dine nummerplader tyverisikrede, er de klar til brug. Er dine nummerplader ikke tyverisikrede, skal du klikke dem ud af rammen og bore huller og hente gratis skruer med tilhørende hætter hos Skat Motorcentre. Er nummerpladen monteret lavt, skal beskyttelsesbøjlen sidde ovenover nummerpladen. Omvendt er den monteret højt, skal beskyttelsesbøjlen sidde nedenunder nummerpladen. Det er vigtigt, at Bumper Friend er skruet godt fast. Nu er du klar til at køre. Bumper Friend gør plads uden at gøre skade.